Her kommer et eksempel på synstolkning fra filmen Kvinden, der drømte om en mand. Nu går hun hen ad gangen. Kommer ind i et stort værelse. Tre høje palævinduer vender ud mod en park. De spindelvævs tynde hvide gardiner er halvt trukket for. Hun er gået hen til vinduerne. Som en sort silhuet mod det hvide lys står hun og betragter værelset. Hun nærmer sig vinduesdøren i midten. Ser ud på de gamle træer i parken. Trækker gardinet til side og tager i håndtaget. Vinduesdøren fører ud til en stor balkon. Hun går derud. Stiller sig ved rækværket og kigger ned.